Altså, jeg har fanget mig en chokoladehat. Hætte. Jeg har fundet mig en chokoladehat. Men min chokoladehat, den falder ned. Så gav jeg pludselig ikke se en skid. Jeg har fanget en chokoladehat. Hat. Hvorfor sagde du det? Jeg har fanget en chokoladehat. Jeg har fanget en chokoladehat. Pludselig så går den af. den sang kan jeg ikke. Så find på den. Nej. Jeg skal så ikke. Men jeg ved ikke teksten. Så her. Au, det stikker i min nakke. Au! Der er den lige. Og så går jeg og finder et stykke pap, og så skal jeg vise, hvordan man skal. Vi måtte med en nums. Ja, jeg filmede lige ind på din numslinje. Ja, bukser, de ryger faktisk ned. Så! Så skal jeg lige for mig tegne. Den her, den må man gøre. Kæft, det er hårdt, det her. Det er pap Vi er lige. nu fucking skåret over, det er papir. Nå, okay. Papir hedder det sådan set, men okay. Kom nu. Så. Jeg er ikke sikkert, det er for mig at sidde med sådan en brødkniv her. Nej, det er der med, at du skal på hospitalet igen. Kom nu, mand! Kæft, den er grim. Den er direkte okse. Jamen, jeg er mega dårlig. Jeg skal nok gå. Se her. Jeg er helt vild med dit ansigtsudtryk. Har du prøvet at tjekke dig selv lige? Prøv at kigge på mig. Jamen, den er som jeg vil. Jeg bliver kraftet og pakket med voldelig. Nå, hvad vil du så anbefale folk at bruge saks eller brødknive? Brødknive, de er mest sikre. Man kan klippe sig selv med sådan nogle her. Nej, det er selvfølgelig Men ret. desværre så sker der så det, at nogen kommer til at skære fingrene, så jeg tror nok så, jeg har gjort det endnu. Men det er sådan en anden side af sagen. Ej, prøv at se her, hvor papir der er på saksen, tror jeg. Jeg tror, den har været brugt til kage. Okay, så nok glasur. Ej, hvor er det egentlig ulækkert. Tænk, hvor længe den kan have ligget herinde. Så længe kan den ikke have ligget herinde. Nej, så ville det selvfølgelig have været ikke grønt. lagt. Det har jeg ikke nogen anelse om. Fuck nu det, jeg er ikke dansk lærer. Det er jeg heller ikke. Au! Du skal ikke skive i dig selv, Line. Ja, det hedder skære i mig selv. Man. Nej, det hedder skive i sig selv. Her, nu er jeg faktisk næsten lavet en hel hat. Der er en lim lige her. Det er faktisk ret pænt, hvis jeg selv skal sige det. Så nu skal man så lime det hele sammen. Hvordan gør man det, Line? Det ved jeg ikke. Måske skulle jeg overveje at gøre sådan her. Hvorfor det? Det ved jeg ikke. For sjov skyld. Jeg burde altså være kunstner her. Ja, lige så meget som mig. Kæft, det må svært for. Der er vist heller ikke så meget med i. Nej, fuck nu det. Og så limer man. Der er sådan noget nede i låget, hvis du nu fangede det op med brødkniven. Ej, hvor ulækkert. Nu bliver jeg sådan, at bruge den til kage igen. Så får jeg ikke med deres kage. Så er det limkage.
Pisse dit. Der var sådan en snor. Okay, undskyld mig, men det er snore, du har problemer med pludselig. Ja, især hvis de er limsnore. Nå. Den er så for lille. Det stykker. Okay, nu stopper jeg altså.